Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra New Balance. Her er vi fat i en helt klassisk model, model 410, lavet i farverne sort, hvid og grå. Den er lavet med velcro, så den er nem at få på. Lige åben velcroen, hop i og stram til. Det er jo en lidt smallere model, så den er lidt lille i størrelsen, skal man lige være opmærksom på. Sålerne indvendigt kan tages ud, lige at luftes, men også lige for at tjekke størrelsen. Lavet kombination med ruskin her på snuden og bagpå, hvor den bliver slidt mest, og så ellers nylon. Sålerne er lavet af EVA-materiale, som er en form for noget skum, der giver efter, når man går. Og så er der sat gummi her nedunder, så man står bedre fast. Så blød og fleksibel at have på. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.